Sådan der. Ordentlig modhug. Godmorgen derude. Og velkommen til endnu en fisketur. Og ja, tidlig hverdagsmorgen, og der holder 3 biler før mig. Det er jo intet mindre end fantastisk not. Det er, at kender I ikke det der, når man har siddet aften for inden og udset sig sin fiskeplads, vind og vejr og vandstand og så videre, så kommer man frem, hvad man tror sådan rimelig i god tid på en hverdag, og så er der allerede der er 3 andre fiskere eller 4 fiskere på pladsen lidt længere væk, hvor jeg står, men jeg skal den vej. Nå. Det var det negative. Det positive er, at jamen det er bare det hele. Det er bare lækkert at komme ud her igen. Og det er ikke til at se på vandet, men der skulle være en 10-12 sekundmeter vind. Men jeg har den stik i ryggen her. Skoven bag ved mig tager det meste. Så det er bare, det kan ikke være bedre. Så skal vi bare se, om vi kan finde en ørred. Jeg har det altid sådan, når jeg har været, når jeg ikke har været på stævn et langt stykke tid her, så er det altid med en vis ærefrygt der. Man kan dårligt sove natten forinde, fordi man ligger bare og tænker på, er den der? Eller er det en stor skuffelse? De findes jo også her på stævns, hvor man går 5-6 timer uden at mærke noget som helst. Men det er forår, og jeg tror på det. Nej, den tabte jeg. Den tabte jeg sgu. Nej, den kommer ikke igen. Shit, mand. Ej, hvor irriterende. Nå. Nej, den var jo simpelthen overvandet alt muligt og på, og den kommer ikke igen, men det kan være, der er en anden en, der gør det. Jeg får simpelthen hævet stangen, i stedet for at give det vandrette tilslag, jeg ellers plejer. Der kan man se forskellen. Der er simpelthen ikke lige så meget kraft i at gøre det opad som til siden. Ikke for mig i hvert fald. Sådan der. Ordentlig modhug. Der var den sgu. Den skal sidde lige i saksen, den der.
Det er sjovt. Det er utroligt så forskellige indspilninger, der skal til. Det her, det var sådan, gik ned i hastighed. Lidt monotont. Hvad sker der for den, mand? Den går bare i bunden. Hvad fanden laver den, mand? Hallo? Er det en stor falder, eller hvad, der går tungt? Prøv nu at vise dig. Det er da for ulækkert, det her. Jeg ikke kan se dig. Hvad sker der? Eller er den kroget forkert, eller? Hvad helvede? Nej. Jeg aner ikke, hvad det er. Den har måske en okay størrelse. Jeg tror sgu, den er fejlkroget. Ej, den er fin, tror jeg. Hvis ellers... Det var sgu da sjovt, så tung den, så dybt den går. Det var sgu da... Nå, nu må vi stramme lidt. Resten herover. Kom så. Ja, den er... Og så fik den øje på mig. Jeg skulle gå ud, hvor der var lidt dybere, faktisk. Ej. Det gad den ikke alligevel. Kan vide, om det var den, der var oppe at tage før. Ingen ved det. Nå. Kom så her. Det var sgu da utroligt. Shit, mand. Den er ikke særlig stor. Den ligner en 50'er, men den vil bare gå i bunden. Og den er ikke ind. Nå. Nu går vi sgu lidt ud på det dybe her. Det var da crazy. Du... Ej. Jeg kan ikke mindst, hvornår jeg sidst har haft så besvær med at nette en fisk. Det var helt vildt. Det er et kraftedeme ikke. Og jeg kan ikke bare hale ind her, fordi så knækker det sgu, hvis den ikke sidder ordentligt. Nå. Kom så. Ej, jeg er også bange for at slå den ud, når man skal trække så meget i den, ikke? Man er bange for at flå krogen ud af gabet på den. Nå.
Ny taktik. Ind på det lave, så kommer du lige med her. Sådan der. Ja, den er i hvert fald 50. Flot fisk. Hold da ferie, en lang fight. Er det en spisefisk eller hvad? En spisefisk, det skal der også være plads til en gang imellem. Det er sgu lang tid siden jeg har taget noget med hjem, og sådan... Ja, jeg tror den er slutningen af 40'erne, måske lige 50. Og ja, fin kondition. Så det nyder jeg også at tage med hjem en gang imellem, ikke? Det smager bare bedre, det man selv fanger. Og den blev der fanget på Sanil Motorol. 19 gram. Så det var perfekt. Det var dejligt. Åh ja. Det her, det er sgu meget sjovt. Det kan jeg godt lide. At de 3-4 mand, der var kommet før mig, de er alle sammen gået til højre på pladsen, og jeg gik til venstre. Der er i øvrigt rigtig godt fiskevand begge veje, men og det er jo heller ikke til at sige for mig, om de har fået fisk, men det tog der kun mig maks 3 kvarter, ikke engang, tror jeg, at få den der flotte spisefisk. Hvad det hedder, der var en grund til, at den gik så mærkeligt nede i vandet. Det var sgu kroget nede i buen. Godt nok sjældent. Altså, jeg har en enkelt krog på, og den blev kroget rimelig dybt også, så det var måske slet ikke så tosset at tage med hjem. Det er ikke så fedt at svømme rundt der med et hul i maven, vel? Men tak fordi du så med, og knæk og bræk til næste gang.